Gud er kærlighed. Jan Lund Nissen deler. Jeg fik det her til nogen. Du må selv vælge enten modtager det eller afviser det. Gud elsker dig med hader din uretfærdighed. Gud din skaber og evige far elsker dig, men det er ting han hader som ødelægger dig og dine omgivelser, hvis du lever sådan. Sladder, bagtalelse, dårlig tale omkring andre. Løgn, du siger ting omkring dig selv, hvor går form og hellig du selv er, selvretfærdighed, uden frugter fremavlet af den hellige ånd i dig. Jesus bor ikke i dig, om du lever sådan, men Gud elsker dig, ønsker, at du skal leve et andet liv, en andens liv, ikke dit eget, som kommer fra et ondt hjerte, sind fyldt med bitterhed, utilgivelighed uden anden kærlighed end selvoptaget af dig selv, hvor meget du kan få ud af alt, hvor meget du kan lyve om andre, stille andre i et dårligt lys, nedgøre andre, sætte dig selv højt op over andre. Vi siger dig. Du skal blive den mindste, Gud elsker dig. Kærligheden er noget vi har, som gør vi er. I kærlighedens liv. Pas på hinanden. Byg op, nedbryd ikke, hvad Gud i andre er begyndt på. Giv, så skal der gives dig. Gud elsker dig, men hader dit religiøse hykleri. Gud hader, når du taler dårligt om andre kristne, din familie, dine søskende i Jesus. Vær du lys og salt. Vær du sandheden i alt. Jesus er dit eneste håb, din eneste sandhed i alt. Jesus er dit eneste håb, din eneste sandhed i alt. Så længe du ikke personligt lever i den hellige ånds liv sammen med Gud og Jesus, er du på vej til fortabelsen, ilden brænder allerede under dine fødder. Du kan vælge at overhøre Guds kærlighedskald til dig her. Du kan ryste på hovedet og sige, tænke. H.A. Det er ikke mig, og så videre. Dit H.A. og hån og spotten af andre vil dømme dig. Udenfor eller indenfor, hvor skal Jesus finde dig? Amen.